man vil sige det sådan. Er der mange kvinder i speedskating? Altså du ved, giver det godt, som man siger. Men selv ikke practical jokes og dansk inspiration kan garantere medalje. Men jeg tænker, du ved, er damerne vilde med dig? Jeg ved, det er Svein Kramer som er favorit.